rigtig, hvad jeg skal lave, for jeg lige lavede den der skolepart 2. Åh, jeg keder mig så altid. Så i skole, ved jeg så, der har jeg meget lavet mit super. Og derfor synes jeg stadig, det er kedeligt at være i skole. Men så når jeg kommer hjem i weekenden, så er det jo meget at lave, når man er sammen med familien. Men så er det sådan en dag, som jeg har lige nu. Jeg aner ikke, hvad jeg skal lave. Nu skal jeg også ned og have noget at spise. Så har jeg da noget at lave. Jeg vil måske lige vise min Fortnite-samling. Okay, det gør jeg. Jeg har ikke sådan mega meget. Okay, jeg starter med at have det her blad, hvor der nu skal her. Det går her. Og så har jeg som regel bare her figur her. Og så har jeg den her hej-agtige mand. Okay, og så har jeg ham her. Tøs, den elsker jeg. Så er den her ulv her. Så er ham her, han er vist ret kendt. Tror jeg vist. Og så har jeg den her, den elsker jeg. Det er min yndlingshøst. Den her. Og så har jeg også den her lame her. Og så har jeg den her. Og så har jeg mit yndlingsskin. Den har jeg bare kendt i så lang tid. Altså det er nok derfor, det er mit yndlingsskin. Og så har jeg dem her to. Der også hører faktisk med til en bananemand. Jeg har et eller andet sted, den er faktisk ret ny. Jeg prøver lige at finde den. Og så havde jeg også den der bananemand. Men jeg ved nok godt, hvordan den ser ud. Så hvor er den? Den kan være overalt. Og det irriterer nu nok. Men jeg har ikke så meget. Det var det, jeg sagde. Jeg har ikke så meget. Og så skal jeg synes, vis en, som jeg nogle gange bruger, og han er sådan, det er ikke et Fortnite-vand, faktisk. Det er ikke en Fortnite-vand, men altså, nogle gange er han sygt irriterende. Det er ikke en menneske, men han kan sige sådan nogle lyd, og så nogle gange siger han bare sådan, Mario, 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 fordi den sådan går sådan agtigt, snakker lige, hurtigt lige, gør den lige agtigt. Altså sådan lige pludselig, Så siger den bare et ord. 500 gange, synes det er pisse irriterende. Og det er det, jeg synes, der er irriterende ved ham. Og I ved nok, eller godt, hvem det er. Jeg siger Mario, Mario, Mario. Det er ham her. Hvis jeg trykker bag på ham. Lego Mario time! Også ved de zoom på en anden måde, men så ellers er han ret i at se han. Nå, men det var alle mine Fortnite-figurer og sådan noget. Og så har jeg også sammen her, der også til, at jeg kan bare ikke sige noget. Det er den video for i dag. Vi ses i næste video. Hvad vil du?